Musik har en fantastisk evne til at forene mennesker. Her er plads for alle, for tykke og tynde, for gamle og unge, for dem, der kan noget musik, og faktisk også for dem, der ikke kan noget musik. Vi kan alle på en eller anden måde forenes i glæden over musik. Det er et sprog, som alle kan betjene sig af, også selvom de aldrig har lært sproget. Her på Askov Højskole samles hvert år omkring 300 mennesker fra alle dele af det danske rige. De kommer også rejsende som ind fra både Norge og Sverige.